Hej, vi vil den her screencast, der vil vi gerne lægge fokus på, hvad der bestemmer årsnedbør i Danmark, og temperaturen, og hvorfor den egentlig skifter i løbet af året. Og så vil vi samtidig prøve at lægge noget fokus på de her sådan globale klimaforandringer, som sker over hele verden. Men der vil vi så lægge fokus på, hvad der primært kommer til at ske ved Danmark. Der er flere faktorer, der spiller ind, når man ser på, hvad der påvirker det danske klima. En af disse faktorer er Danmarks geografiske placering. Danmark er placeret i det tempererede klima. Dette kan ses ved, at vi har på billedet sat en pil, hvor Danmark er, og ud fra det kan vi se, at det er i det tempererede klima. Der er i alt 4 klimabælter. Her er i det polariske, tempererede, subtropiske og tropiske klimabælte. Det tempererede klimabælte er kendetegnet ved, at den varmeste måned er gennemsnitstemperaturen over 10 grader, mens gennemsnitstemperaturen for den koldeste måned er under 2 grader. Den kolde vinter medfører en klar afbrydelse af plantevæksten i de tempererede områder. En anden faktor er de omkringliggende omgivelser. Med det menes det, at Danmark er omgivet af et hav, hvilket gør, at vi i Danmark har et kystklima. Kystklimaet er kendetegnet ved, at vinde udjævner maksimum og minimumstemperaturen. Det betyder altså, at temperaturen ikke veksler mere end 18 grader mellem vinter- og sommerperioden. Modsætningen til kystklima er fastlandsklima, som man fx har i Moskva i Rusland. Her ses det, at vinden fra havet ikke kan varme fastlandet op om vinteren, og samtidig heller ikke kan modtage fastlandets varme om sommeren. Det giver en meget vekslende temperatur, hvor der kan være op til 30 graders forskel på sommer- og vinterhalvåret. Det ses ligeledes i vores 2 hydrotermfigurer, hvor at hvis vi følger den røde graf, at det kan ses, at Danmark har eller at vi kan se, at der er større forskel på den høje og den lave temperatur. I Moskva kan vi se, at temperaturen går helt ned til omkring -5 til -10 grader, og kan gå helt op til 25 til 30 grader. I København kan vi se, at temperaturen går ned omkring frysepunktet, og i december er den omkring 2 grader, hvor vi om sommeren kommer op omkring 18 til 20 grader. Her kan vi altså se, at det er et kystklima, da temperaturen ikke veksler mere end de her 18 grader. Der findes noget forskellige form for nedbør. Nedbør det kommer af, når en luft den afkøles, og dermed ikke længere kan indeholde den mængde vanddamp, som er i den. Der findes nogle forskellige typer af det her nedbør. Og udover, der findes selvfølgelig regn, så findes der sne, findes der hagl, og så findes der slud. Og altså det her, det kommer altså af, når luften den begynder at afgive sin fugtighed, når den når til dens mætningspunkt. Det vil altså sige, at en luftmasses mætningspunkt er også afhængig af temperaturen. En varm luftmasse kan fx indeholde meget mere vand end en kold luftmasse. Det er altså næsten 50%, der er tale om her. Der findes mange forskellige typer nedbør, og nedbøren den kan falde som sagt som de her regn, hagl, sne og slud. Men det er dog ikke kun den her form for type nedbør, der findes. Det kan også variere. Der er nemlig også stor forskel på, hvordan den her nedbør den er opstået, eller hvorfor at det er, at luften den altså tager sin fugtighed, eller afgiver sin fugtighed. Det kan fx være opstået ved konvektionsnedbør, og det er ved de termiske tryk, når luften sender det termiske tryk, som luften sender op, hvorefter det nedkøles, og så til sidst så falder det altså ned som regn. Så er der frontnedbør, det er et andet fænomen, og det danner nedbør, når en kold og en varm front de mødes. Så er der en tredje form for nedbør, det er fx det der hedder stigningsnedbør. Det ses ofte i bjergrige lande, hvor der er mange bjerge og stor forskel i højderne. Det er altså når en sky eller en luftmasse den skal bevæge sig over et bjerg, så er den nødt til at trække sig op, og det vil sige at den er nødt til at gøre sig selv lettere, og så smider den altså sin vand for at trænge op over det her bjerg. Det skyldes blandt andet at luften den når
absolute luftfugtighed. Og det betyder altså, at den kan ikke indeholde mere vand, fordi temperaturen samtidig falder. Det vil sige, at jo længere den stiger op ad bjerget, jo mere regn vil der falde. Eller slud eller sne selvfølgelig. Og ifølge dmi.dk, så i Danmark, der har vi et årligt nedbør på ca. 750 mm. Det varierer selvfølgelig år til år. Det ses dog, at vi i Danmark, der kan vi ikke have den. Det er meget sjældent, at det ses, at jeg vil tro, det aldrig sker. Udover på Bornholm kan det godt forekomme enkelte steder, at der er det her stigningsnedbør. Ellers så ses det generelt ikke i Danmark. Hvis vi ser på, hvad der ligger bag variationerne i vejret, er det nødvendigt at starte med at se på solens påvirkning. Solen udsender kortbølget stråling mod jorden, der opvarmer både land, vand, planter med mere. Om natten stopper solens stråling, hvilket medfører, at jorden afgiver varme ud i atmosfæren. Det nedkøler igen jorden efter dagslysets opvarmning. Solens stråling er størst i de områder, der er tættest på solen. Ækvator er det område på jorden, der er tættest på solen, og det er derfor også det varmeste sted på jorden. Det er dog ikke kun, hvor tæt man er på solen, der afgør, hvor varmt det er et givet sted. Der er også andre væsentlige faktorer, der spiller ind. For eksempel har indstrålingsvinklen en afgørende betydning for temperaturen og dagslyset. På jorden oplever man forskellige årstider, hvilket opstår på grund af jordens omdrejningsakse i forhold til dens bane omkring solen ikke er vinkelret. Det betyder, at i sommerhalvåret er den nordlige halvkugle vendt mere mod solen end den sydlige, og derfor er det også omvendt i vinterhalvåret, Indstrålingstiden er også en vigtig faktor hermed. Indstrålingstiden er afgørende for, hvor lang tid solen skinner på et givet sted på jorden. Det resulterer i, at der året rundt er forskel på, hvor lang tid der er henholdsvis mørkt og lyst på jorden. I sommersolhverv, der er den 21. juni, står solen lodret 23,5 grader nordlig bredde. Det betyder, at det er den dag på året, hvor dagslyset er længst. Ved vintersolhverv, der er den 21. december, står solen i zenit over 23,5 grader sydlig bredde. Det betyder altså, at det er den dag, hvor dagslyset er kortest. 2 gange om året oplever man dog det, man kalder jævndøgn. Det sker, når solens dagslys og mørke dominerer på den samme tid på dagen. Det betyder, at der er lige meget sollys og lige meget mørke på en dag. Det vil sige 12 timers dagslys og 12 timers mørke. Jævndøgn sker på grund af, at solen står lodret over ækvator. Disse 2 dage er henholdsvis den 21. marts og 23. september. Så er der selvfølgelig lidt om konsekvenserne ved klimaforandringerne for Danmark. Jeg vil starte med at fortælle lidt om, for eksempel i sommer, der havde vi en rigtig varm sommer, og det vil jeg lige vende tilbage til lige om lidt. Men det der altså skal ske, det er, hvis verdens temperatur skulle stige med 2-4 grader, så vil Danmark selvfølgelig få et mere subtropisk klima, og det vil have en, altså lidt ligesom for eksempel Sydfrankrig, det vil have en stor konsekvens for plantelivet og dyrelivet i Danmark, da de arter, som vi kender dem, formentlig ikke vil være længere til at finde i Danmark. Dyrelivet i havet, de vil trække længere op nordpå og søge op til den temperatur, de er vant til. Hvorimod at vi vil selvfølgelig også få noget dyreliv nede sydfra, som vil trække opad mod os. De arter, som vi har på land, der er selvfølgelig en risiko for, at de får nogle væsentligt større problemer end dem i vand, som bare kan, om man så må sige, svømme væk. Skulle de her temperaturstigninger så forekomme, så er der også stor frygt for, at Grønlands indlandsis vil smelte. Og dette kan altså forsage, at Grønlandspunkten vil være med til at stoppe, og så vil det altså også stoppe Golfstrømmen.
Og Grønlandspumpen, det er en strøm, som bevæger sig i og omkring det sydlige Grønland, og det bevæger sig så ned til Golfstrømmen, hvorefter den bevæger sig ned af Nordeuropa. Det skabes dermed en gennemstrøm, og vandet omkring Grønland er meget koldt og saltindholdigt. Dette gør, at vandet vil søge under det varme ferskvand, hvilket skaber en strøm helt ned til Golfstrømmen. Ved Golfstrømmen bliver vandet blandet op, hvilket gør, at vandet bliver meget mindre salt og mere ferskt. Herefter søger vandet igen nordpå, hvor det trænger op til Nordeuropa. Når vandet så igen når Grønland, vil ferskvandet så fryse, og det bliver mere saltindholdigt. Herefter vil det saltindholdige vand igen søge sydpå, så det skaber altså en cyklus. Og det kan vi altså se med det blå. Det skal altså illustrere det kolde vand, som kommer op fra det sydlige Grønland og trækker ned under ferskvandet her, da det har en tungere densitet, da det er fyldt med salt. Og så trænger det ned, og en smuttur ned forbi omkring er syd på den sydlige halvkugle af jorden, og så trænger det rundt her, og så som det smider det salt, og så begynder det så stille og roligt at trække op igen. Det ses ved den røde linje her. Det begynder stille og roligt at trække op igen, op forbi og så ned forbi eller op forbi Nordeuropa, og så begynder det så kommer det så op til Grønland igen, og så skaber det så den her sådan cyklus, som det kan ses på billedet. Og skulle den her Golfstrøm gå hen og blive stoppet, eller så siger man, at temperaturen på verdensplan vil kunne falde 5-10 grader, da den her sådan varme strøm nede sydfra ikke vil kunne komme op til hele Europa, hvilket vil være et stort problem selvfølgelig. Og så vil jeg lige forklare det her med, at vi i Danmark særligt oplever, og det har man sikkert også oplevet, når man har været på ferie i Spanien og spist ude ved havet, det her sådan med søbrise og landbrise. Det ses altså, at på grund af at land det har en lavere varmekapacitet end vand, og det vil altså sige, at land har rigtig nemt ved at optage solens varme, og det bliver hurtigt varmet op, men det bliver så også hurtigt kølet af igen. Det vil altså sige, at når det er eftermiddag, og solen står på, og det bare kører, så vil landet det vil være varmere end vandet, hvilket vil sige, at der bliver dannet et lavtryk inde på landet, og et højtryk ude i havet. Altså vil vinden den vil søge fra havet og ind mod land, da det søger mod det varme selvfølgelig. Herfra vil det så trække op, stille og roligt, da varm luft stiger opad, og så vil det trække ud til havet igen, hvor det så skaber en cyklus. Det der så også sker efterfølgende, det er, at om aftenen, fordi at havet så endelig er blevet varmet op, og landet, når solen går væk, så bliver landet hurtigt koldt igen. Det vil altså sige, at landet er koldere end havet, og så vil der så ske det modsatte, at der vil stabes højtryk ind på land, og det vil så trække ud imod vandet. En anden stor faktor, som vi har, som selvfølgelig er afgørende for klimaforandringerne og Danmarks, ikke klimaforandring, men Danmarks vejr generelt, det er selvfølgelig vinden. I Danmark har vi meget vestenvind, det vil altså sige vind, der kommer fra vest og blæser imod øst. Danmark er et land med kyst næsten hele vejen rundt, og da vi ingen bjerge har, eller altså generelt, da vi er et meget fladt land, så har det vil altså sige, at vi har rigtig mange åbne stykker, hvor at vinden bare kan suse igennem. Det vil altså sige, at vi i Danmark tit og ofte har det, som man kalder for en chill-faktor. Og den her sådan chill-faktor, det vil altså sige, at selvom det i Danmark tit og ofte kan være 0 grader udenfor, så kan det føles som minus 10 grader, og det er altså på grund af vinden. I sommer, der havde vi super dejligt vejr i Danmark, og det skyldes altså, at der over Danmark, der var der et højtryk, og det vil altså sige, at alt det her sådan varme luft nede fra Sydspanien og Sydfrankrig og så videre, det trak op nordpå op til Danmark, hvilket vil sige, at faktisk så vores halvvarme dårlige vejr, det trak så ned til dem, hvilket vil sige, at generelt i den her sommer, der havde Sydeuropa noget rigtig dårligt vejr, og Nordeuropa havde super dejligt vejr. Yes.